Wasser. Hab ich alle? Ja, ja. Der riecht, ne? Der Schmasch. Nicht gerade wie hell. Hvad så? Hvad har du haft en god træning? Jeg synes fandme, det var okay i dag. Helt okay. Sikkert. Har du givet den gas, eller hvad? Jeg synes, ja. Jeg kan i hvert fald, mærke på mig selv, at det her skal ikke ned igen. Også fordi... så på den måde der... Men jeg synes, det er motivation. Det er det. På hvilken måde motivation?